Det ved, at min sted var anderledes. Det er godt, måske. Men ja, velkommen til. Jeg har simpelthen fået sådan en god XLR-ting i julegave. Eller, jeg har betalt noget af den selv, fordi den er lidt små dyr. Men det betyder, at ja, jeg skulle sidde og lege med den og sætte den op, og det var bøvlet. Men jeg fik jo lige noget hjælp af Jesper, for han har også en, så det var dejligt at få lidt hjælp på den måde. Det kan godt være, at lyden lyder lidt mærkeligt, hvis I synes, der er noget, der lyder... Altså, der skal ændres på en eller anden måde med lyden, hvis den er for... Ja, det ved jeg ikke. For dyr? Nej, jeg kan ikke rigtig forklare det. Men jeg håber, det lyder bare nogenlunde. Fordi det tog godt og lang tid at lege med den her. Ja, nok snakke om det. I dag, der skal vi ind og spille noget Fortnite. Og det er simpelthen sådan, at vi kan få det her skin. Så hvis man kigger... Ja, den der. Der mangler en til. Og det man skal, det er at spille 5 games med, i duo eller squads med friends. Så vi finder nogle friends, og så spiller vi med dem. Så er jeg inviteret, jeg er klar lige her om snart. Og så må vi komme i gang. Han er der om 10. Vi kan lige nå et game inden, så hvis det er. Hvad er der game mode i dag? Rally... Ej, det er ikke sjovt, er det? Vi har prøvet det. Okay. Kan man bare tage... Jeg tager mig en bil. Våben. Der er kister her. Der er en kister her. Der er våben i. Ja, vi skal finde nogle airdrops. Ja. Åh, nej, vi skal hen til de der tickets. Ja. Jamen, der er to mere. Nej, de får dem også. Jamen altså, hvad helvede er det en dårlig stat at gå efter det første airdrop? Ja, yeah, true. Det går det, man bare skal sprede sig lidt ud. Jamen, der har en grappler der, så det er bare OP. Ja. Yeah. Kan vi nakke ham der i bilen, så tager vi bilen. Han død. Nice. Det er bare en billet. Okay. Skal vi sprede os ud, tror vi? Er det bedre? Vi er lige ude og køre stærk. Ja, vi er i gang med at vinde et taxa-game mod du. I spiller bare færdig. Vi har en mere nu. Nu har vi tre. Sådan. Var der fem? Okay, det fungerede ikke, det der. Ej, vil irritere, at man ikke får deres billetter, når de dør. Chiller grenades og crash pads fungerer ikke sammen. Man har en. Jeg har en der. Kom. Let's skal go. Vi til målstregen. Der er 600 meter. Er det bare en af os, der skal man? Der er fuel i den bil. Og man skal op i den der. Ja, jeg kan ikke nå at stoppe med ham tag. Han har ramt 32 lyd. Ja, jeg er lidt bagud. Please, at der er fuel i den her bil. Det er nok ikke sådan, den holder her. Der er 4%. Nej, fjerdeplads. Ja, okay. Det er ikke lige det bedste game over nogensinde. Jeg tror kun, jeg mangler en eller to. Okay. For den ene af dem, det er, at vi skal spille 5 matches. Nu har mig sagt lige snydt på forhånd og spillet en. Det er lidt uheldigt. Men ja, den mangler jeg. Den ene. Ja. Og også den der med at gemme mig i snemmen mangler også. Okay, det burde også være meget simpelthen. Og så skal jeg revive en spiller. Så 3 mangler jeg. Virker det egentlig, hvis der vi spiller trio, eller skal vi spille squad? Vi skal nok gøre det i squat, faktisk. Også en ude syd. Heller på bakken. En sne... Søndmål! Det var en snemand deroppe, det er også en der smæs. Hvad fanden har han gang i? Okay, snemand er væk. Jeg har fundet en lane eller et eller andet, sådan han lander derude. Ja, det må det være. Sådan der. Det er det gamle Jesper skin, det er først nu, jeg ser det. Ja. Old school. Og jeg har en glider, det hele, der passer til. Ja, og backbling også. Det tror jeg, det var min idé, at du skulle bruge det. Jeg er ret sikker på. Det kunne godt ligne mig, for jeg kan rigtig godt lide backblings. Ja. Prøver du bare så credit for al hans stein? Ja, nemlig. Det gør jeg. Shotgun. Det hedder han. Okay. Det hedder han. Hvor han er godt lukket. Han skyder nu ikke. Den er 126 HP. No balls. 133, 180. Mads. 100. Nok. No. Cracked. Åh, fuck. 50 ud. Nice. Nok. Der er en mere, han kommer lige på mig. Der er en fire shotgun. Åh, nej. Fået en 8 siden sidst, Jesper. Nej, det har du ikke. Ej, det er tøset, det der, Jesper. Kender for en big tech. Hvorfor har alle bare gode shotguns, og så løber jeg rundt her med en grøn en? Han smadrede mig med den big tech om det. Okay. Okay. Varm nok.
Jeg er ikke mats, men der er fly, men der er også et korskærn. Du har heller ikke noget mats med det, Emilie. Ej, 25 sekunder. Et af de der arena games, vi spillede i dag, der var sådan... Den første halv inden halv uden var sådan midt imellem, sådan, så det var ørken, og så det der kolosseum. Og så den næste moving zone, den gik sådan ind over, så dem der var derinde, de skulle bare bygge ud. Jeg tror jeg sådan, der lød en god chat. Ja, det er altså sådan, jeg siger, der må være en grund til, at man ikke kan bygge i, altså, eller smadre det. Det kan være, at det skal bruges til et eller andet i løbet af sæsonen. Nej, på den. Det er worth. Det er lige. Lad ikke gøre det. Så stopper vi bare samtalen. Nå. Så hvis det er en eller anden kvinde, der bare bliver med at snakke, Jesper, så har du min ryg. Ja. Min ryg. Hvad fanden har ham her gang i? Han skal afsted. Det skal han altså. Der er en vej frem, og det er lige ude, du. Jeg tror muligvis, det var en AI. Jeg tror, jeg fik, altså. Altså og så er der sådan, hvis jeg så vender mig til at bruge charts, så kommer pumpen alligevel tilbage. Ja, ja. Det er det. Jeg går bare og venter. For der kommer i hvert fald noget andet, jeg kan bruge. Ja. Vi har et drum shotgun, det bliver det nye main våben på et tidspunkt. Jamen altså, lad mig sende mig ind, mate. Jeg ramte også ham, men han ramte mig i hovedet, det var ikke cool. Han tog. Nice. Hvad farve var den? Den var... Det var en normal sniper, han sniper der med. Nå, okay. En blå en. Det ligner meget en AI. Hopper og skyder og kigger forvidet rundt. Oh. Shit, Tim. Det lyder ikke som et AI-navn. Der er nogen, der falder. Nej, de løber tre mand. Nej, jeg tror måske, det er bare en ny spiller, og sådan blevet presset sine tre mates. Måske. Det er jo godt det der, det bliver også ikke andet end køn. Løber de så meget sammen? Jo. Ja, okay. Det er koordineret i øjen. Ja, okay, det er noget nyt. Det plejer de ikke at gøre, men ja, jeg kan også se det. Nogen, der lander på os. Ja, prøver at lande på os. Lige på jer. Ramt 108. Hvor mange riftfisk, der har de det her? Han ramt 108 om det. Åh, der var en, der kommer op herude. Kunde. Gik ned. 77 på sockerskin. Hvad fanden laver han om der? What? Han sad bare med sit byggemenu. Den sidste, han er... Ja. Lige der. Han chokker, ja. Det gør han da. Er det ikke bare en solofølger, der sidder der? Han er no-scoped. Hey, okay. Oj, han var der. Cracked. And. Han er cracked. Han er nok en. Ja, jeg står lige i det på. Mig og min match, de er ikke der til det der. Han er cracked. 1 HP. Han har ramt 50 ud. Nice. Oj. Ja, det har jeg så ikke lige kontrol over, hvad der sker der. Han er lige på den der røde marker. Han op. Ja, jeg bygger bare videre op. Og bouncer. Og bouncer. Han skal have. Nå, det er dig. Nå, det er dig. Okay. Han er min bil. Han er min bil. Han er min bil. Ja. Han er der. Kan du komme ud af den bil? Så. Han gemmer sig. Det er nu, han sidder fast. Han sidder fast. Nej, nu tager han selv. Du skal sgu ikke tage min bil. Hallo, det er da voldsomt, det er det. Kan du lade være med det der? Kan du komme ud af den bil? Ud af den bil, kunne du have sagt. Au, for satan da. Han er fucking crazy. Han er sindssyg om det her. Det er da også det, der findes på podcast. Nej, det er da ham, vi har med at gøre. Ej, han stikker af. Ej. Han reloader sin chart. Sin ja, vi skal lige passe på. Er han cracked? Ja, ja, kom han ramt ud. Han er 1-0. Meget low. Han er død. Han vil meget gerne vinde om det. Han prøvede det sidste. Det kunne ikke være en del af. Jeg åbnede op og satte en bouncer sådan på venstre væg. Så var der bare en rampe i vejen, men den blev ramt af den. Jeg har blot ramt af den et par gange, da jeg prøvede at pick af. Så kommer sådan ud af vinduet og smadrer mig sådan 130 på... Jeg ved ikke, hvordan fanden han rammer så meget. Ej, jeg så godt afstanden var rimelig vild. Wow, så dør du bare foran øjnene på mig. Jesper! Ja? Ej, what? No mind. Jeg prøver at kaste en snemmand hen til dig, men den vil så også give mig den. Dommer! Oh shit. Jeg har ikke fundet et eneste våben. Man kan ikke kaste en snemmand særlig højt, kan jeg fortælle. Prøv at kaste navn mod dig, ikke også? Kigger op, og så får den bare på. Wow. Og så hopper man ud, og så... Nej, wait! Det kunne gå... Oh shit. Hvor fanden var han derinde? Oh, der er en heroppe. Okay, hvor er det? Please, at det ikke kommer AIS nu. Tror vi er Gucci.
Den blå charge. Oj. Og en blå tag mere. Det er tre blå tag, eller hvad? Ja, dem er der mange af her. Okay, jeg prøver at komme med bilen nu. Se nu. Kan du ramme bagen? Nej! Nej, det kunne jeg ikke. Bigger and P90. Oj, det er nogle gode næse. Oj, det er nogle gode næse, det der. I har det rigtig sjovt nu. Oh fuck. Ja, det gjorde jeg stadig. Ja. Der er tre, mand. Den så tjekker mig. Nej. Åh, det er stærk i. Der kommer to biler. Holy shit, jeg er væk. Oh fuck. Jeg rammer ikke. Ja, han gør det selvfølgelig. Jeg finder en snemand. Ja. Gør det. Snemand mission. 100% bør jeg så en fisk. Yep. Er det en NPC? Det er baitet. Det er heller ikke spawnet. Fuck, der er spawnet lidt kister i. Hvad fanden sker der? Ja. Det er også vanligt lige fremme i den bygning. Okay. Nede ved sådan på statuen. Hvad er det? What? Længere frem. Deroppe skal der være en. Lige ind til venstre. Der er heller ikke spawnet. Så er han lige det andet til venstre. Så ind til videre, der er vi cirka 1 for 10 eller sådan noget. Der kan være en nede i hele bunden. Helt mægtigt. Ja, den er for sent. Åh, jeg kan se en snemand! Lige fremme! Nej, højre! Høj, åh ja, det kan... Lige på jorden! Åh, oh, please, du kan nå poppe det der. Det tror jeg ikke. Nej! Ej, det er kritisk! Nej! Åh! Oh. Living on the edge i... Sweaty eller salty. Hvorhen? Jeg er ligeglad. Hvad siger kønnen? Ja, det er ved sweaty. Sweaty. Pussy strat. Pussy strat. Yep. Pussy. Det er dig, der sagde, at jeg må vælge mellem de to. Ja, det var jo nok en prank, et setup, et socialt eksperiment. En test, som jeg fejlede. Ja, en kæmpe stort. Ja, -3 til mig. Okay, det var et lortested, det her. Der er ikke nogen snemand. Fortjent. Er lige herinde, ikke? Jo, det var. Jeg sidder fast i en bil. Jeg sidder fast i tre. Jamen, jeg sidder fast i et bord. Sådan ned på den. Jamen, hvad helvede kan vi lade være med at sidde fast? Død. Nice. Han var en. En mere dog. Der er flere. Jeg sidder også inde i bygningen. Er snemand! Sådan. Jeg kommer. Jeg har ham. Måske. Han er der. Han er død. Kom ind. Jeg sprayer dem bare, så. Så kommer du bare med pulen. Ja, der brugte jeg også en del uses på den. I kan være på speed, hvis det var noget. Nej. Wow, det var et... Ja, for at få os ud fra. Jeg troede faktisk ikke lige, den ville gå i støv, og jeg hoppede ud af den. Det smadrer du bare vores snemand. Ja, sorry. Sorry. Det er lige her. Han har 75. Han har 75 igen. Jeg er en hans box. Jeg har ramt den ene 150. Og jeg har en guard, der var det. 400. Jeg bare skal sprøjte af på et eller andet. Jeg ved, om det er dem, der jagter os. Prøv, der er en derovre. Han bedre stats. I kommer nu. Han har 88 i hovedet. Yep. Her er crack. Giv noget på min vej. Nej, han ramte 84. Ain't no. Hun bag dig. Jeg siger, hvis han kommer. Jeg sidder og charge imens, det er faktisk ret smart. Ja, jeg ved ikke lige... Hvor mange medskits har vi? Det var den eneste. Hvor en er der? Åh, fuck. Ja, han er stadig skjort. Jeg ved en. Nice. Please, han har noget healing. Okay. Der er en, der har Jespers blume. Ja, jeg er udstående, at jeg finder noget healing. Nej. Hvad er det for en PX, man får? Den ser mærkelig ud. Rusty Clubs. Kan jeg sgu noget? Ja, den tror jeg ikke lige, jeg skal på. Men den ene er, hun der er meget pæn. De kan også noget, de længere der, Jesper. Det synes jeg. Ja, ikke? Jo. Passer lidt bedre til, synes jeg. Min den, så bedre i lockeret. Der var lidt mere farve på det her. Åh. Oh. Ej, det er trist, det synes jeg. Der er en, der ligner Saki. Hvad? Han er også samme pickaxe. Dumme imposter. Ja, der er en charge i, men den er jo ikke lyst til. Kan du finde mig en big tag? Du kan få min grå tag til at starte. Du kan få en blå tag. Der er en blå tag derovre.
Du kan da lige hente den til mig, kan du okay. da, hvis du så gerne vil have den. Okay. Okay, hvad er fanden en til? Jeg har to gold shards. okay. Hvad er den anden snemand, jeg skød på? Wait. Wait, det var sådan en helt vildt skin. Selvfølgelig ja. Er det sådan en. Der er nogen, der kommer fra Caddy, så er nogen. Jeg er så slidt. Kom her. Oh shit. Han er low. Han er knocked. Nice. Best player. Han er ramt 50, gør der med. Død. Han havde en big tag, sagde han. Falsk snemand. Det var det. Jeg er nødt til lige at tjekke. Nu har Saki jo oplevet, at det ikke var en... Er det en falsk snemand, det der? Ej, der er sådan en masse tilbage. Sådan en død. Han er cool med ham, ja. Sådan der, så han ikke gik først på baby. Høj. Ah, fuck. Ah, det er lort. Jamen, det var jeg tænkte faktisk, at Jesper spiller samme skin, så det var faktisk ham, jeg prøvede at risse, og så... Kommer ind der på siden. Og bare, han får væk på spray. Han ramte 100. What? Ja, det har været easy risse, hvis... Ja, yeah, men jeg tænkte, det var Jesper, du fat i, for at skulle risse, og så var det en med samme skin, som er begyndt at shake. Og så får ham der væk en first try, som jeg holder op super vildt ned. Det er ikke... Cracket den ene her. 31 på en. Nok 198, man front af dem her. Voldsomt. Vildt nok, det ikke pusher med. Jeg har 2 af pune. Han er død. Han har en big tag. Jeg har på bandage, så jeg kan bestå noget. Nu havde Jesper bare skøjt over det. Wait, han har... Wait, oh fuck, ja, han... Åh, okay, jeg blev headshot-snappet der, der stod bare. Fedt. Ja, noget er der før. Wait. Åh! Oh. Nice. Jeg er nødt til at bruge den der. Okay, det er i dag. Jeg havde 6 HP, så jeg er nødt til at skulle løfte. Ja. Fordi det gav et liv. Åh, der kommer en bag dig. 6. Han er cracker. Du vil snipe i foden! men det er også... Det er sådan noget, det er. Det er ikke rart, når det sker. Der er der et hold der. Yep. Jeg skal nok waite sned. Kom nu, lad mig kaste en. Oh. Ja. Ja. Oh. Jamen, I sidder der og hygger rigtig fint der, det kan jeg godt se. Ja. Det er at bygge en base ind i zonen, mens alle der kommer ind. Da-da-da-da-da. Jesper, har du pillet ved min gave? Er der en sniper? Ja, det er så. Så har jeg været på sæt på. Cracker den ene. Åh, okay. Laser den ene nok. Absolutely basic, han er også smartest, mate. En, der bare skal til moden. Men jeg kan ikke bygge nok, eller? Kom ind ud på jer. Ligner det. Han er givet 90. Han er død. Nu kan det være vores tur til at stå og holde nogen. Det bliver lækkert. Lige indtil der er nogen, der holder os, der holder dem, der holder nogen. Ja, men så er vi mindst på at holde folk. De er bare 3 derovre, eller hvad? Ja, jeg blev snipet. Det er et andet hold. Og bagfra, der kommer en løbende, en solospiller løbende, han snipede mig i ryggen. Ja. Jeg havde ikke lige regnet med, at der kom ind. Ej, der er 3. Okay, hvad laver, hvorfor kommer de her ud? Okay. Jeg sagde det, vi holder folk, der holder os, der holder dem, der holder os. Ja, det var dem, er det dem ude i zonen, der kom. Ej, de er 3. Lol. Lol, han kan ikke finde mig. Crack. Nice. 2x75 med en grå tag. Altså, så kan man godt mærke det i julet. Oh, der er en op på taget, ja. To mand. Der er en her nu, så ikke? Og lige sådan ja. Nogle grenades. Cracked. Lyd. De andre kommer nu. Ej. Er det en AI? Er der 3 sekunder? Jo, det tror jeg, det er. Men man er stadig bange. Jeg skal ikke snipe der, det er helt sikkert. Bare sådan, dyt, ned. Dyt. Er helt nede på en eller anden sted. Han er, wait, han er ikke one hit. Jeg ramte ham 3 gange, mens tag, han døde ikke, han der. Wait, han er, de andre skyder jeg tror, han skader på højre. Hvad er der mere på mig? Åh, fuck. Ja. Skulle ikke med. Oh, shit, en der. Oh, not cool. Han er fragget. Nice. Jeg rører med. Åh, nice. Jeg holder.
Det er sgu da Travis, han skal ind. Han skal. Nej. Ej, hvor det godt, han ikke bruger sin skud igennem på os. Det har jeg det fint med. Hold dig væk. Er han ikke stadig i live, ham der mand? Nej. Og hvor er reboot-vane? Den er der. Det er måske... Kønne, han har ikke lyst til at leve. Nej, det har jeg ikke. Jeg gør det for holdet. Det er... Det dumt at dø for holdet. Nej, det er det ikke. Jo. Det er faktisk rigtig small brain place, det der. Oh. Jeg fik kortet. Ja. Yeah. Men den reboot. Jeg er opfra mig. Den kan jeg ikke holde. Nå. Prøv at sige det til dig. Ja, men jeg er committed. Ja, og den anden, han er... Han tromper rundt i nærheden. Ja, han... Ja. Han lader dig lige drikke. Sådan det. Så er sportsmanship. Han er i Walden. Det tror jeg. Du kan holde, måske holde. Er det ude i so? Det er ude i so. Ah. Hold ham ud. Nej. Han kommer der. Hvor er han? Smash. Det er brutus. Han drejer bare rundt. Du kan, ja, det er en AI. Ja. Du, altså, du kunne blive virkelig ned til en AI. Good sportsmanship. Det render. Det vil være det eneste fair at gøre i den her situation. Hvor var han? Hvor blev Jesper af? Ej, hvor blev han af? Nej, hvad? Confirm. What? Kan slet ikke. Der er ingenting at se på dans for dem. Dansen. Oj. Oh, og så ser han, oj, han ser... Ej. Nej, det han hører ting og sager. Ja, han kan høre noget, ja. Nu gemmer jeg mig. Han er kun blind, han er ikke døv. Så. Så bygges der sgu. Og det skal lige smadres igen, fordi det var et fejl. Hvordan skyder han, Frank? Hvordan rammer han ikke? Jeg vil lige... Lige snakke om det. Det er mit blume, det der. Nej, en ny snemand. Ny snemand. Han har opdaget min forklædning. Wait, what? Det er mode. Der er noget, den spiller. Nej, det er det ikke, men hvorfor... What? Hvor altså... skal du vente? Det skal han da. For satan da. Nej. Nej. Hvem vinder heal off? Hvem har mest liv? Det er spændende. I må ikke flytte det rum der, Jesper. Nej. Han prøver, men han må ikke. Der rammer han igen. Nej. Hvad? Hvorfor tager han en stor rulle? Nej. Er han bare i gang med at danse alle emotes, eller hvad? Han skal lige, hvis han har. Han har brugt monetas på dem, altså. De skal der bruge, så skal de der. Okay, det er ikke en AI, så. Han er bare en... Altså... Altså... Han vil bare have sit første Fortnite-win, Jesper. Ja, giv ham det. Giv ham det. Giv ham han det. Har ikke en victory giv umbrella. Giv ham det. Jesper, giv ham det! Good boy. Hvis han har mindre healing end dig, end dig. Jeg kan ikke rappe! Nej! Ja, han fik det! No, sådan! Men han døde også! Ja, yeah. Eller indstil livet, han bare, er det sådan en AI-ting, at de bare indstil livet? Altså, jeg har aldrig simpelthen set en AI bare scrolle igennem deres logger så hurtigt. Jeg ved ikke, kan man slå AI's op på den der Fortnite-tracker måske, og se om det er en AI, de vil lægge ind i den? Er det, jeg vidste ikke, de kunne, altså hvis det er en AI, at de bare sådan kan danse så meget? Ja, det er det ene, jeg ikke har gjort før. Det andet, jeg ikke har gjort før, det er at give et win væk. Det har jeg aldrig gjort. Nej, men det... Med dine stats, det har der ikke været plads til. Ej, det må man godt i gang med. Det er replay. Rather be fishing 0. Det kan godt lyde som det er i navn. Hvor fanden har han alle de emotes fra sig? Det er mystisk, det der, synes jeg. Kan ikke finde hans profil. AI's blevet... Nej, klogere skal jeg til at sige... Nej, det er de jo ikke, fordi de kan ikke se snemand. Men altså... What the fuck? Men sammen med... Han er sammen med... Palianko og... Afugunski 715363. Lyder det som et gamersquad? Ja, lidt. Der blev bare givet gas på det mode wheel. Ja, det må man da sige. Det forvirrer mig. Ja.